I dag vil jeg gerne fortælle min historie, der hedder Heks på tur. Så tak fordi du lytter med. Der var engang en heks, som hjalp andre med at følge deres gode idéer. Og hvorfor skal vi følge vores gode idéer, kunne man så spørge sig selv. Men måske at denne her historie kan lyse lidt på det. Men en dag skete der noget anderledes for Maren, som heksen hed. Det var nemlig sådan fat, at der kom en idé svævende frit ind gennem vinduet og formulerede sig ganske klart ind i hendes øre. Ideen plejede at komme i følgeskab med et væsen, et menneske eller et plante. Men sådan var det ikke den her dag. Ideen kom flyvende ind ad vinduet. Og den blev ganske tydelig og med det samme formuleret som en tanke om at finde ro i sit moderskab. Og Maren, hun havde efterhånden rimelig god erfaring og styr på magi, heksemagi, og hun var også, når hun opererede, kan man sige, som heks, i ubekymret og rolig og kunne det der med at knække i mundtøjet, og nu blev hun altså så stillet denne her nye opgave. Fordi ejeren af den her tanke gav sig ikke til kende, og det havde Maren ikke prøvet før. Og det vidste hun godt, det måtte kræve en tur ud i skoven. Så Maren klædte sig i sin røde heksekjole, redte håret og smurte fyrenålenoter på håndledene og tog sit guldbær og øsede en god skefuld af den magiske bryg i. Den bryg, der altid stod og kogte over i det ene hjørne af hendes hytte. Og hun fik klaret nogle forskellige ritualer omkring det, og så skabte hun en intention for hendes egen tur ud i skoven, som var noget i retning af, at hvem ejer denne her tanke om at finde ro i sit moderskab, og har vedkommende brug for min hjælp? Maren, heksen, boede i 3/4-verdenen oftere og oftere lige for tiden. Der var brug for hende her, og hun havde også selv brug for mere oplæring fra mørket ude i fyreskoven for eksempel. Hun var stadig kun en ung heks, men en ældre kvinde, og hvad hun var før hun blev heks, det er en helt anden historie. Nej, men til dagens tur, så havde hun brug for at færdes i fuld dagslys. Så hun skulle bruge meget forskellige lys, så hun skulle bruge dagens lys, og så medbragte hun måneskinsbryggen i guldbæret. Og her siger heksebogen, citat: Hvis hekse går ud i højlys dag med nattebryggen, vil intentionen blive belyst både fra mørket og fra lyset. Citat slut. Og den her kraft ville Maren udnytte, for hun vidste godt, at hun havde modtaget en svær udfordring den her gang. Der var tale om hekselærdom på allermest subtile plan nu. Og Marens hjerte bankede da også sådan ekstra hårdt. Hun mærkede det tydeligere denne gang, og der var brug for hendes fulde opmærksomhed. Og hun gik uden for hytten, og hun lod sine hjælpere, ugle, spurv, ørn og mus, blive hjemme, fordi at dengang, der skulle hun tage turen ganske alene. Og hun stod og kiggede omkring sig i den stille skov, og hun valgte hverken at gå mod syd
eller nord, eller øst eller vest, men valgte 3/4 stien lige ind i den unge skov, hvor dagslyset havde gode betingelser og ramte skovbunden, og hvor mos og urt tog imod det lune lys og kiggede op. Og Maren bevægede sig langsomt frem den halve dag med dagslyset og mørket, guldbærets måneskinsmørke som vejvisere. Det var de 2 slags lys, hun også selv snakkede med for at få svar på sine spørgsmål undervejs. Og til sidst så standsede Maren op. Der var et eller andet, der fik hende til at standse. Hun trak vejret sådan lidt tungere igen, eller mere opmærksomt, og mærkede efter. Var det svaghed og tvivl, der havde taget plads i hende nu? Og hun mærkede, at hun måtte være tæt på kvinden med tanken, med intentionen, for hun kunne godt fornemme, at det var en kvinde, der ejede tanken om at finde ro i sit moderskab. Og Maren mærkede flere tanker krybe ind i hendes krop, tanker, der slet ikke var hendes, følelser, der slet ikke var hendes, tilhørte nogle andre eller en anden. Og hun måtte stille guldbæret der i skovbunden på mossen, og hun åbnede også sin taske med remedier, hekseremedier, uden at vide, hvad for net hun skulle tage i brug, så det lod hun være med. Og så lagde hun sig bare ned i skovbunden, kiggede op og iagttog. Det første hun lagde mærke til var, at måneskin ned fra bæret og dagslys ligesom holdt møde lige hen over guldbæret. Og Maren mærkede selv sorg. En intens sorg, der formørkede hele skoven nu. Mørke. Og det blev Marens mørkeste hekselivskamp, det der skete nu. Fordi intentionen, der slet ikke var hendes, skulle lyses på af mørket. Og mørket tog Maren med. Og i Marens mave voksede der en hårdhed, så dyb sort frem. Den ligesom fødtes over hendes krop og stansede som en boble lige over hendes brystkasse. Så Maren nærmest ikke følte, hun kunne trække vejret frit mere. Og stammerne rundt omkring i skoven omkring hende knirkede i barken, talte med. Og i det næste nu skete der noget magisk, og det er Maren vant til. Pludselig stod hun med hendes egen snittekniv i hånden. Og den spidsen på knivet førte Maren hen til et ung træs bark og ridsede noget ind i barken. Ind i fugerne på det her unge træ, som alligevel så ud til at være en ældre vækst. Og mens hun udførte det her ritual med at ridse ind i barken, fornemmede hun godt, at selvom hun stod over for et træ og ridsede, så skete der også noget med alle de andre træer rundt omkring. Lige præcis i den mørkning, hvor Maren var. Så alle væksterne omkring hende tog imod knivens magi. Og lige pludselig sprang kniven ud af hånden på hende igen og lagde sig ned i hendes remedietaske. Og Maren lagde sig tilbage i skovbunden. Og så hun, hvad det var, kniven havde skabt inde i fugerne, eller havde skrevet noget. MODERSKAB. Moderskab. På samtlige stammer i denne her kreds af træer stod det skrevet.
tydeligt. Det kunne ses. Det var det, intentionen kredsede om. Og Maren selv var stadig indhyllet i mørke tanker. Hun mærkede had. Hun mærkede hævn. Hun mærkede vrede. Tvivl og angst insisterede på at overtage hendes tanker. Fra hjernen ned i halsen, som gav hende åndenød. Og videre ned i brystet og armene, som nærmest gjorde, hun ikke kunne bevæge sig. Til maven og lænden, der gjorde hendes livskraft så lille, at der kun var en lille bitte rest tilbage. Og videre ned til benene, som blev så tunge, at jorden under dem gav efter. Benene sank, og jorden nærmest kravlede hen over benene på hende. Og så kom sorgen. Den piblede som tårer ud af hendes øjenkroge. Men satte også gang i hendes krop. Jorden rystede under hende, skubbede til hende, nærmest frigjorde hende, mens hun rullede rundt i skovbunden på den bløde mos. Og da hun havde rullet der et stykke tid, så gav tyngden slip, og letheden kom. Der var ikke plads til dem begge to på en gang. Letheden var ankommet. Og Maren kunne igen ånde mere frit, og langsomt faldt netværket af tanker til ro. Sorgen lagde sig som en boble hen over hendes bryst. Den var der endnu, uden for hende. Og der blev stille. Helt stille. Selv mus og då og skovens andre dyr og planter, de holdt vejret i dette øjeblik. Og det gav Maren tid. Tid til at se ind i boblen. Og der, ved hjælp af dagens lys og måneskinnet, så hun, hvem der bar denne tanke, denne intention, som ikke var hendes. Og det var hendes egen mor. Og så forsvandt mørket. Dagens høje lys tog over, så måneskin og nattemørke kun fyldte nede i guldbæret, og der var en smuk boble hen over det. Mørket funklede og blinkede og sendte lidt stjerner op. Og det var ligesom om, at dagslyset og dette mørke nede i guldbæret dansede en lille leg sammen. Og lyde kom der tilbage, fugl pippede, då løb, mus gnavede og urt voksede. Og livet bevægede sig på en helt anden tempofyldt måde nu. Og således beriget af mørkets indsigt, så var det nu tid, at Maren lod intentionen belyse af dagens varme lys. Og det var hun klar til nu. Og det kan nok være, og det står nok helt klart, at Maren også følte meget større livskraft nu. Viljen, letheden, styrken. Hun var fokuseret på den magi, hun nu skulle til at bruge, og hvad det var for en magi, der ville vise sig at være nødvendig. Skarpt syn, fuld bevægelighed igen. Så altså, det var hendes egen mor, der ejede den tanke om at få ro i sit moderskab. Sådan var det. Men havde hun brug for Marens hjælp? Og Maren kiggede rundt. Træerne, der havde været
en stor hjælp i al den mørke magi, der lige var foregået. De træer fik hun nu en god snak med. Hun gik fra træ til træ, og i lyset så hun, at stammerne stadig bar moderskab skrevet i fugerne. Hun talte med hver og en af stammerne, og de havde alle sammen lidt at give ned i hendes guldbæger. Og til sidst, så var Maren klar til det næste ritual. Hun kunne nemlig ikke besøge sin mor. Moren levede i en fjerdedelsverden. Så derfor måtte hun skabe hjælpen herfra, hvor hun var nu. Og så må vi jo se, om moren ville tage imod den, eller havde brug for den. Det vidste Maren jo ikke. Og lyset og varmen valgte at tage til. Skovbunden tog imod. Guldbæret stod på en stup, mens Maren gled ind i en mellembevidsthed. Og her blev Maren ret længe, for der var mange væsener, der ville tale med hende. Alf var den første, der kom på besøg. Og det blev lidt af en munter omgang. De dansede omkring og legede gemmeleg og grinede og trillede ned ad mosbakkerne og legede ekkoleg. Sviske, viske, spand, and, gøjle, øjle, punge, unge og den slags. Og til sidst var de så udmattede, at de lagde sig tæt sammen, og Alf gav nu sit bidragord. Og han sagde: nu har vi givet din mor legen og grinet og ubekymretheden. Lad os se, om hun pakker gaven op. Og Alf, som jo var en alf, fik hurtigt lyst til at springe omkring igen. Han var også kun sådan en lille fyr på 1,5 meter og havde vinger, så det var let for ham. Og inden længe var han væk igen. Den næste, der ville tale med Maren, var Humlebi. Med sin store, fine, bløde, sortgule pels og hummelyde. Hum. Og sammen gav de lyd. Og andre humlebier istemte koret, og tonerne fyldte godt op i landskabet. Og da de ikke havde mere luft tilbage, så blev de stille, og Humlebi satte ord på sit bidrag. Og han sagde: nu har vi givet din mor evnen til at mærke sin egen stemme og lyd, og evnen til at bruge den sammen med andre stemmer. Lad os se, om hun pakker denne gave ud. Og Humlebi havde masser af luft og gav sig til at humme igen og fløj væk. Også citronsommerfugl ville tale med Maren og havde en besked, og den landede lige på hendes næsetip. Og sammen flaksede de rundt i skiftende retninger og satte sig og fløj igen og med det samme. Og mødte de en solplet, så sad de lidt længere, fordi det var herligt at få varmet sine vinger. Og de sugede saft fra en farvestrålende urt og sad lidt og mærkede en dejlig, behagelig prikken under fodsålerne. Og til sidst talte citronsommerfugl. Nu har vi givet din mor evnen til at være spontan og hele tiden nære sig af det søde liv. Lad os se, om hun pakker gaven ud. Og Maren, citronsommerfugl, fløj også videre med sine andre citronsommerfuglvenner. Og Maren sad lidt i
mellembevidstheden lidt endnu, og der kom også flere besøg, som alle sammen havde et bidrag, som de dryssede ned i guldbægeret. Og på et tidspunkt var der ikke flere besøgende og ikke flere beskeder. Og Maren rejste sig fra cirklen af træ. Og det var tid til at afslutte og sige tak og begive sig hjem til hytten igen. Så hun rejste sig og tog guldbægeret i sine hænder og gik derfra. Takkede for den lærdom eller visdom, hun havde modtaget. Og begav sig afsted i tryghed til, at selvfølgelig vidste hun, hvordan hun kom tilbage til hytten igen. Det er en smal sag for en heks at finde vej. Og hjemme igen, så hilste hun på sine hjælpere. Ugle, mus, ørn og spurv, som stadig var i hytten og havde både rodet lidt og ryddet lidt op, og alt var som det skulle være, og Maren gik direkte hen til sin heksebog og skrev det, der nu skulle skrives i den. Og derefter bryggede hun sig en dejlig kop varm urt, sludrede med sine hjælpere og forstod, at alt imens hun havde været på tur, så havde de opsnappet en anden opgave, der kunne have gavn af lidt heksekunst. Tak fordi du lyttede med.